Krille fra DJ-huset. Vi har fået nogle spørgsmål på, hvordan man kan bruge hotcues. Og jeg har fundet 2 eksempler på, hvordan jeg bruger hotcues mest. Prøv at komme med her, så skal I lige se en gang. Der er et track her, og som man kan se på tracket, så er der et stort break her. Og det er ikke altid, at måske gulvet er til, at det lange break er der. Man kan faktisk godt miste noget energi. Så jeg vil gøre, det jeg gør, det er, at jeg forbereder selvfølgelig, hvordan hotcuesene skal sidde. Så jeg lytter her. Kan man se, så kommer der et langt break her. Der kan du godt miste gulvet, alt efter hvor man spiller selvfølgelig. Men det er ret langt. Jeg tror, det er 1 minut. Så jeg går helt herhen i recordbox. Sætter der. Så det vil lyde sådan her. Spiller man der og kan springe det over. Og så har man simpelthen sparet 1 minut stillhed på gulvet. Andre ting, at jeg måske også kan bruge hotcues til, det er små, det jeg kalder fill-ins i instrumentale ting, hvor man kan stå ligesom og lege med nogle sætninger. Og der har jeg bare lige breaket lidt op, som det lyder sådan her. Ladies and gentlemen, okay. Let's start the fucking show, eh? Okay, let's begin. Simpelthen, at man bruger det til at tage nogle små vokalstykker, der kan også være nogle små lyde, og så simpelthen få dem til at passe ind i det track, man spiller. Det var alt for nu. Følg med på vores Facebook-side til andre tirsdagstip. Vi ses.